Hvad så der alle sammen, og velkommen tilbage til noget Farm Simulator 2017 inde på det dejlige map Oakfield Farm. Nu kan jeg huske, hvad det hed, og der står også på, ja, hvad kalder man det, titlen og det hele. Så nu kan jeg kunne faktisk for en gang skyld huske, hvad det var, jeg vil sige. Men vi er tilbage igen, og mange af jer, I kommenterede i hvert fald, eller et par stykker af jer kommenterede på, hvorfor fuck, jeg bytter min Fendt ud med en John Deere. Ja, ved du hvad, John Deere plastik, ikke? Det er bare, gud, John Deere plastik, det er bare godt, ikke? Altså, nej. Grunden til, at jeg byttede den ud, det var, fordi den her har en lille smule flere heste, end den her, når man tuner den, og ja, det havde vi brug for. Jeg sælger dog ikke den her, eller jo, det kan være, at jeg sælger den, men jeg køber så til gengæld en anden Fendt. Ja, jeg ved, der mange af jer, I hater på, at jeg kører John Deere og ikke Fendt. Jeg kan rigtig godt lide Fendt, men altså, nogle af de her John Deere, ikke? De, i hvert fald især de gamle, det er, de ligger tæt på mit hjerte. Nå. Men vi skal i gang igen, og som I kan nok allerede se på i det her map, så har jeg faktisk allerede kørt en lille smule videre. Bare for at ja, nå lidt op, så vi ikke skal lave så meget arbejde den her gang. Men ja, vi skal egentlig bare, jeg tror egentlig, vi sætter bare en worker på, fordi det er literally det, der er nemmest. Og jeg har stadig ikke fået crossplay til at virke på den måde, som jeg gerne vil have det til at virke. Så det er stadig noget lort. Så. Men nu skal vi lige se her. Jeg tror nemlig, som I kan se, jeg kan lige vise jer det med det samme. Så har jeg nemlig tænkt mig at købe. Nu skal vi lige roll. Hvor har vi dem der? Så en Fendt, hvor har vi egentlig? Vi har kun den. Ja, der har vi faktisk. Så en Fendt her. Det er i hvert fald den, jeg har kigget på. De lidt ældre her, men altså. De har godt med hestekræfter, altså det er sgu fint. Altså, prøv lige at se, det er 240 heste, når man bliver fuset. Og så med, nu skal vi se her, white tires, ikke? Altså, det er bare lækkert, det der. Det er bare lækkert. Men jeg tror, at jeg nok kommer til at købe den der Fendt 800-serie der i stedet for. Jeg er lidt i tvivl med den her. Hvis jeg skulle have en af de nye Fendt her for farming i det hele taget, eller her farming 2017, så skulle det højst sandsynligt være den store her, som allerede er på billedet her. Altså, så skulle det være noget med nogle heste, ikke? Så skulle vi have en stor 900-serie der, ikke? Altså. Jeg er ikke så meget for de små her. Jeg synes ikke, de er særlig kønne, eller noget som helst, for at sige det på den måde. Jeg synes bare i det hele taget, deres design ikke er særlig flot, hvis jeg skal være helt ærlig, men ja, smag og behag. Men jeg tænker måske, at vi burde så småt lige køre ned og finde nogle ting frem på gården, fordi vi skal som sagt gøre klar til, at vi kan komme i gang med at så igen. Fordi ja, det skal gå rimelig stærkt, fordi altså, det er nogle store marker, og det tager lidt tid at få sået, så jeg tænker lige, at vi lige så godt kan køre ned og begynde at finde noget af det frem. Og den bil, den holder der slet ikke i vejen. Tror vi tager, kan den her overhovedet komme herind? Yes, yes, den kan lige komme herind. Den kan få lov til at holde der, og så grabber vi sgu lige den store masse her, fordi det er noget, vi kan lide det her. Nå, lad os se, vi skal lige hente såmaskinen, fordi den holder vist til ham bagved. Hele vejen heromme. Yes, den holder lige der. Så. Skal vi bare lige have den med. Perfekt. Og så tror jeg, hvis der var et refuel eller sådan et point der. Det skal vi lige have. Sådan der. Nu kommer vi lige til at bruge lidt penge, men sådan er det. Det er meget rart, at det heldigvis er her, og man ikke skal købe de der åndssvage paller, så man kan få fyldt det op. Det er jeg meget, meget taknemmelig for. Nå, lad os se. Kom så. Og bum, er det her. Hvor har vi de der fertilizer pis, fordi det kunne vi faktisk rigtig godt bruge. Har vi det et eller andet sted? Der. Dammit, så kører jeg for langt. Skal lige se her. Det var vist lige der, var det ikke det? Er det ikke her? Eller er det bare mig, der... Jo, der, det var der. Perfekt. Sådan der. Vi tager sgu lige og fjerner den her engang. Den holder slet ikke særlig meget vejen, så den kan... Ved du hvad, den kan også lige få lov til at komme herind. Bum. Og så har vi en sprøjte der. Jeg tror bare, vi beholder den, i stedet for at købe sådan en rigtig fertilizer, tror jeg. Men som vi kan se, det her, jeg havde faktisk lidt tænkt, fordi som vi kan se, der er rimelig meget space om bagved. Jeg havde faktisk tænkt at bruge det her som silage, og så bare lave en stor silage plads heromme bagved.
Og som vi kan se, så har vi faktisk Mark 13 og Mark 10 og 9 umiddelbart. Så der kan vi faktisk køre hen og, og begynde at klippe noget græs på et tidspunkt, når vi lige får købt det. Og vi har også Mark 34, men den skal vi jo ned og høste på et tidspunkt. Så, og man kan... Man kan... Hold da kæft, den er flad, den bil. Nå, men man kan åbenbart også åbne de her døre. Altså, man kan åbne alt i det her map. Hold da kæft, mand. Så kommer man herud. Det er bare lækker. Nå, så lad os se her en gang. Bumpity bumpity bum. Så tror jeg sgu bare, vi kører tilbage igen. Lad os se, vi triller lige så stille op her. Tilbage on the mark. Så. Åh, oh, what fuck. Se. Så begynder den allerede igen på det der åndssvagt noget. Her snirlig. Okay, så skal vi faktisk også til at få tømt den. Er det bare mig, eller har den her traktor en lille smule svært ved at trække den her? Jeg troede, den havde lidt, havde lidt mere power, den her Massey, men det har den så ikke. Lad os se. Perfekto. Jeg tror bare, vi den kan bare få lov til at holde der. Så lad os se, hvor har vi vores John Year. Lad os lige køre ned og få tømt det. I morgen skyld, hvis man kan... Det ved jeg i hvert fald. Jeg ved godt, man kan høre det en lille smule, men I må sgu undskyld, hvis man kan høre mit keyboard alt for meget. Det er det, der kaldes quality videos, når man kan høre keyboardet og folk råbe og skrige i baggrunden og alt sådan noget. Det er bare lækkert, ikke? Altså, ej. Men det kan jeg ikke. Jeg tror måske, jeg skifter mit keyboard ud med et andet her, når jeg filmer, fordi... Åh, se, nu kan I høre, nu larmer det dejligt meget, men det er fordi, jeg trykker så voldsomt på det. Så, men jeg skal faktisk også købe mig et... jeg har jo haft rat og pedaler og alt muligt, men så var jeg sådan lidt... Ej, hvor du er, jeg får ikke brugt det så meget, det står bare og fylder. Og jeg fortryder så nu, at jeg selv er det selvfølgelig, fordi nu vil jeg gerne bruge det, hvilket er rimelig åndssvagt, synes jeg. Så det er lidt irriterende, og så skal jeg også skaffe mig et flight stick, tror jeg. Men jeg tror, hvis jeg skal være helt ærlig, så køber jeg det der farming set, det der for Zaytech, eller hvad, hvem det er nu, der har lavet det. Jeg kan ikke helt huske, hvem der har lavet det, men jeg tror, jeg køber det der farming set. Jeg ved det ikke, altså, hvis der er nogen af jer, der har det, så vil jeg gerne lige høre jeres, eller må gerne lige skrive jeres holdning til det, om I synes, at det er godt, hvis I har det. Fordi jeg har hørt lidt forskellige holdninger til det, at det er meget sådan... Skal vi kalde det dårlig kvalitet, skrøbeligt, jeg ved det ikke helt. Altså, jeg er enig med, at jeg vil så selv sige, at de der Logitech G27, eller hvad de hedder, det er bedre kvalitet, det føles bedre, men altså, jeg vil bare rigtig gerne have fat i den der controller, man kan have ved siden af. Det vil jeg rigtig gerne have fat i. Så. Altså, nu tror jeg lige, inden vi kører videre der, så tager vi lige og høster. Nej, ved du hvad, vi kører bare ned der, og så må vi tage alt det her op på et andet tidspunkt. Det er sådan en stor mark, så vi kan sgu ikke tage det hele nu. Så skal vi lige se her, hvor vi har missen henne, den holder der. Nu skal jeg lige se, hvad vi har udstyr faktisk, fordi vi har faktisk ikke så meget. Og vi skal i gang med noget silage på et tidspunkt, så vi burde egentlig, nu skal jeg lige se her. Loading wagons. Vi skal købe sådan en der. Nu skal vi lige se, eller vi kunne faktisk i princippet, jeg tror faktisk godt, jeg vil hellere have den store, men den er fandme, den er, it's too dyr, så lad os lige se her engang. Men jeg tror sgu, vi køber en wheelloader først, så skal vi egentlig bare have solgt lidt, eller har vi egentlig overhovedet taget et lån? Vi kan i princippet tage et lån, jeg ved ikke lige, hvor smart det er, vi har. Hvad, vi tager lige et dejligt stort lån. Nu skal vi lige se. Bum, sådan der. Og så går vi lige ind, og så siger vi, jamen, jeg vil gerne bede om den her. Ja, tjok. Og så vil jeg bede om den her. Ja, tjok. Og nu skal vi se her, så har vi faktisk i princippet råd til det. Så nu skal vi se, så har vi... Bum, bum, bum. Så skal vi købt sådan en der. Og så skal vi have købt en opsamler, og der tror jeg, at vi køber, ja, der køber vi den her. Køb den. Perfekt. Så skal vi egentlig have en wheelloader, men vi kunne i princippet, ved du hvad, vi kunne i princippet også bare købe sådan en her til at starte med.
Nu skal vi lige se, hvor bred. Jeg slår noget om, hvor bred den er, eller hvor meget det. Vi kan faktisk godt, den der, det er i hvert fald den, der er bedst, så det tror jeg, det måtte tager vi. Excavator, Profit Design, Profit Grain, det må vi. Jeg tror sgu, vi tager den der, sådan der. Så er spørgsmålet bare, om de kan resettes tilbage på gården, eller om det er sådan nogen, der bare ligger helt hernede, hvor jeg virkelig ikke lige kan magte at køre ned. Der, deroppe var de. Oh yeah, det hele er hernede. Så lad os se her en gang. Så har vi den der, så siger vi reset. Eller hvor dukker den så op hen? Nu skal vi lige se her. Reset that. Reset that. Det kommer sgu, kommer det ikke tilbage? Og så skal vi lige se her, så den sidste ting deroppe, det er den her. Og så hvis vi går hen her, så står det vist. Vi holder det, åh oh yes, prøv at se, det er lækkert det der, det kommer faktisk ned på gården igen. Så lad os lige køre ud og hente, og så lad os lige begynde at få klippet noget, holder det derovre? Yes boy, I think it's I think me holder det ikke der, eller? Eller hvad? Hvor må det holder henne? Det kunne jeg rigtig godt tænke mig at vide. Det ser ud som om det skulle holde lige her om på den anden side, så. Så lad os lige prøve at se her. Der. Det var herovre. Jeg tænkte nok, det var herovre, det holdt. Så lad os se. Så skal vi lige have grabbet noget af det her. Det kunne være, måske vi skulle have haft en større traktor til. Ej, okay. Ah, det passer sådan nogenlunde på den her fendt her. Jeg havde tænkt, at måske var det en idé, at vi skulle have haft en større traktor, men og det ser faktisk umiddelbart ud som om, at det kan vi godt, det her. Det kan vi godt. Lad os se her. Så skal vi egentlig bare op på mark 10 og 11. Hvordan kommer vi derop? Skal vi lige tænke mig om her. Hvis vi skal derop, hvor holder vi? Vi holder der mark 10 og 11. Det er de to marker, der ligger derop. Vi kører op der. Og så kører vi hen der. Ja, det gør vi, det gør vi. Jeg skulle lige tænke mig om. Fordi jeg gider ikke ligesom sidst bare køre en eller anden total random vej. Og så dukke op et sted, hvor man ikke skulle dukke op. Sådan der. Vi kunne er det herinde? Det herinde, det er faktisk også vores mark. Og vi har faktisk ikke nogen får på dem. Så ved du hvad, vi kører sgu da bare ind og begynder at klippe ind på den her mark her. Fordi det kan vi da lige så godt gøre. Og så tror jeg, ved du hvad, vores næste køb, det bliver sgu en stor fendt. Det bliver måske den store. Eller så bliver det 800 særing. Jeg ved ikke, hvad er jeres holdning. Skal jeg købe den store 900, eller skal jeg købe den mindre 500, eller 800 særing der? Og hvad er det, der står der? Det er selvfølgelig sådan en dejlig frækker der. Så lad os få taget bæster med ind her. Og så siger vi bare. Whoop. Så kører vi lige herom, og så kan vi starte herover. Nej, kom så. Ned med dig. Så lad os se, om det her det faktisk kan lade sig gøre. Oh yes. Prøv lige at se det her. Det kan vi godt. Det går bare ikke ubeskriveligt stærkt, men det er nok mere på grund af mangel på hestekræfter, må jeg så sige. Men vi kan faktisk i princippet godt køre her og klippe græs. Og så skal vi egentlig bare have den der dejlige vinterover med herind. Jeg glemmer mig altid, hvad de hedder, de der. Hvad fanden er det, det hedder til at samle alt det, man nu klipper her. Jeg tror sgu vi, inden vi kører for meget videre, så kan det være, at vi bytter den ud med Mads og Ferguson, den her. Fordi at det virker ikke lige umiddelbart til, at den her, den er helt med på at gøre det, som jeg gerne vil have, den skal gøre. Så jeg tror lige, vi vender sgu lige om, og så tror jeg, vi bytter. Ej, pis, satans. Og så henter vi lige den store Massydergodon der.
Og hvad er det? Åh! Og den har bare været stille hele tiden. Nå, det var da noget lort, det der. Og så er den en ny. Den er ikke engang kørt videre. Den er kun lige halv tank, altså. Nå, lad os se. Hvor har vi bæstet, det holder der. Så må vi lige tage det her med ind i stedet for. Sådan der. Så får den bare fuld power. Det virker i hvert fald som om, den her, den har lidt flere hestekræfter end den anden. Så det tror jeg skulle være meget godt. Så lad os se her. Perfekt. Så holder det derop. Bam, bitte, bam, bitte, bam, bam, bam. Og så siger vi bare, yes boy. Yes boy. Ja, prøv lige at se det her, altså. Allerede her. 10 gange hurtigere. Jeg tror faktisk godt, vi kan få lavet rimelig meget silage ud af den her mark her. Hvis vi bare lige får taget sammen. Nu tager vi lige et par gange rundt om marken her. Ja, så tror jeg faktisk bare, vi kører sådan her i ring på den her mark. Fordi jeg hader seriøst det der med bare at skulle køre frem og tilbage. Fordi jeg synes, det er noget lort i længden faktisk til sidst, når man skal til at samle det sammen. Så. Og det bliver... Det går sgu hurtigt, det her. Prøv lige at se. Det er så også, må jeg så sige, en okay stor mark, men altså, det kommer da til at gå nogenlunde hurtigt, der, hvis jeg faktisk for en gang skulle kunne finde ud af at køre lige. Lad os lige se. Og det derinde, det er så mark 10. Vi ejer de der to marker herinde, 10 og 9, der er inde ved siden af der. Det derinde. Det er vist også vores marker, så de der marker derinde, dem kan vi egentlig også begynde at lave sejles på bagefter. Så det var faktisk meget lækkert, er du sindssygt, mand. Jeg tror faktisk, vi kan gå hen og få lavet en okay mængde penge, hvis vi bare får lavet en ordentlig bunke sejles der. Så skal vi så også bare have transporteret det rundt, men det ser vi på. Sådan der. Yes boy. Kører vi sgu bare udenom der. Jeg gider ikke lige at tage det lille stykke der. Det er ikke det værd. Oh yes. Nå, ved du hvad, jeg tror lige jeg kører et par gange her. Og så vender jeg tilbage igen lige om 2 minutter. Eller 2 minutter. 1 sekund vil det så være i jeres forhold i hvert fald. Så er vi tilbage igen i John Deere'en den her gang, men nu skal vi lige have tømt den her, fordi den blev rimelig hurtigt, rimelig hurtigt fyldt, så det skal vi lige hurtigt have tømt, og så skal vi lige tilbage igen. Sådan der. Men som vi kan se, så nåede jeg lige at tage et par gange rundt her om marken, så det er jo fino bambino. Men det er egentlig også ved at være tid til, at jeg skal til at stoppe nu, så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med, og så ses vi meget snart i næste episode. Jeg ved ikke lige, hvornår den kommer ud, måske over morgen eller i morgen, jeg aner det ikke. Men det kommer meget an på, hvornår jeg får tid til at uploade, så ja. Men i hvert fald, tusind tak fordi I så med. I må hygge jer derude i den dejlige verden. Og så ses vi meget snart, og hej hej.